Hej, jeg hedder Michael Jonsen, og jeg har lavet et online-kursus, som hjælper selvstændige med selv at lave video til nettet. Altså, hvordan man optager og tilrettelægger videofilm, som man kan bruge i sin videomarkedsføring. Og jeg vil godt fortælle lidt om nogle af de spørgsmål, jeg har fået. Altså, mange spørger mig, det her med video, er det ikke besværligt at komme i gang med? Er det ikke svært at finde ud af, hvad for et kamera man skal bruge, eller hvordan man klipper det, hvordan man får det ind på sin computer og ud igen? Og til det vil jeg svare, at Filmskole for Selvstændige, det er et kursus, hvor jeg trin for trin fortæller, altså tager folk igennem de her steps. Jeg viser, hvad det er for et kamera, et lyd- og lys-setup, man kan for 1.500 kroner kan komme billigt i gang, men faktisk få noget, som ser både godt og præsentabelt ud, fordi de små kameraer er blevet rigtig gode. Og jeg viser, hvordan man bliver skarp i sit budskab, altså at de film, man laver, de også har en vinkel og et budskab, som gør, at man har noget at komme med, og man præsenterer sig bedst muligt. Så faktisk mange af de ting, som er i Filmskole for Selvstændige, er noget, som er enormt nemt at komme i gang med. Og ofte så får det mig til at spørge, jamen, hvad sker der, hvis man ikke går i gang? Altså, hvis ikke man bruger video, altså, så misser man i hvert fald en meget, meget stor mulighed for at kommunikere direkte med sine brugere og med sine potentielle kunder. Og Filmskole for Selvstændige er altså et online-kursus, det vil sige, at man kan logge på dag og nat året rundt og se de her videoer med spørgsmål og svar. Der er også et helt forum derinde, hvor man kan stille spørgsmål til enten mig eller til nogle af de andre deltagere. Og jeg har lige for lidt tid siden, der var der en, der, som jeg godt lige vil give som eksempel på, hvor godt det her faktisk fungerer, som skrev et spørgsmål derinde, og han skrev, at han havde et JVC SD-kamera, og det er jeg også enormt godt lige. Altså han går bare i gang med det, han har, og det er også fint, det kan man sagtens. Så stiller han så et spørgsmål om, han siger, når jeg lægger det over på computeren, det han har optaget, og vil redigere det i Adobe Premiere Element, ja, så er kvaliteten ikke særlig god, nærmere elendig. Hvad gør jeg galt? Er der en herinde, der kan svare mig på det? Og jeg skrev så et svar, hvor jeg spurgte ham lidt til hans tekniske setup. Men så kom der også et svar fra en, der hedder Otto, som er bruger herinde, og han siger, eller skriver, kunne det tænkes, at din original på kameraet er optaget i low kvalitet og ikke i bedste? Der plejer at være 2-3 kvalitetstrin, og så at man skal videre ind og vælge det i menuen. Det skriver han om her. Så næste dag, så skriver brugeren herinde, han skriver, jeg har efterfølgende været inde at se indstillinger på kameraet og konstateret, at det stod i økonomi, parentes, low kvalitet. Jeg prøver lige igen i morgen, når det er lidt lyst at optage en gang mere. Tak for jeres hurtige respons. Fantastisk medie, det her. Det vil sige, at han på et par timer blev hjulpet rigtig langt i at bruge det udstyr, han havde, og kom videre til at lave noget film. Så han er allerede i fuld gang med det. Og altså, jeg synes jo, det er herligt at følge med i, at dels at man kan hjælpe på den her måde, men også at der er mange, som er optaget af at hjælpe andre med at komme videre med deres videomarkedsføring. For det er klart, der er, når man bruger et medie som video, så er der nogle tekniske spørgsmål, som man skal overkomme, eller som man skal beslutte sig for, at det her, det vil man lære. Så det her forum, det fungerer i hvert fald rigtig godt. Og så vil jeg sige, jamen altså, køb Filmskole for Selvstændige i dag, enten på linket herunder, eller inde på www.filmskoleforselvstændige.dk. Så kan du også nå at komme med til den næste gratis workshop, jeg holder her i Filmbyen i Aarhus. Det bliver i august, hvor alle, der er med på Filmskole for Selvstændige, kan komme til og få en masse inspiration til at komme videre med deres videomarkedsføring. Tak for nu.